Peter og jeg var enormt gode venner. Virkelig gode venner. Ja, hvad skal jeg sige? Han og jeg, vi pjattede og pjankede, og når vi på udeoptaget var ude at rejse, gik vi ud sammen, som om vi var jævnaldrende. Og Peter samtidig sagde, ja, men han kaldte mig altid for lille fisker, fordi jeg er ved at fiskerdreng og have en fiskekutter på et tidspunkt. Ja, lille fisker, ja, nu må du rive noget sammen til os. Og der mente han selvfølgelig, at vi skulle se, om vi skulle vinde nogle piger. Og Peter, Peter var Peter, og det var altså mest sjov, ikke? Hvem kommer så på den grønne gren, der gør min øjesten og mig? Han var meget påholdende, Peter. Og jeg røg mange cigaretter dengang. Og han lånte en hel masse cigaretter af mig en hel sommer. Og så sagde jeg til ham, han stod og købte cigaretter en dag over i marketenteriet. Og så siger jeg til ham, hov Peter, du skylder mig nogle cigaretter. Ja, ja, det er rigtig fisker, ja, ja. Men nu skal du se, skal vi sige, at jeg har lånt 20. Men du ryger kort, og jeg ryger lange, så får du 10, så passer pengene. Og det her mente han altså ved, det var ikke sjovt. Men han var umådelig sød fyr.